Morten! Yeah, baby! Yeah. Jeg var i Sydafrika. Vi startede mega tidligt om morgenen på Hout Bay. Sejlede sydover et par timer. Chocolate milk drinking Viking having a nap. Vi skulle ud og finde tun, men vi så mere end tun. Vi så albatrosser, vi så grindehvaler. Stor flok af grindehvaler. En lille unge, en lille grå unge, der svømmede blandt de store voksne individer. Vi kunne selvfølgelig ikke følge med dem, men vi gjorde et forsøg. Prøvede at komme tæt på dem. Se hvordan den lille unge ofte skulle op og have luft, og de store voksne måtte følge med den og følge dens tempo. Og de var sådan set ligeglade med os, de svømmede bare forbi. Når vi sejlede op til dem, lagde os foran dem, så dykkede de bare ned under os, fortsatte deres fuldstændig lige linje på vej sydover, i følgeskab med delfiner. Store delfiner. Det var nogle rigtig store nogle. Og de svømmede selvfølgelig endnu hurtigere end hvalerne. Store flokke, der kom forbi. Op til 10 stykker ad gangen. Kiggede på os, drejede og svømmede videre. Vi var på jagt. Vi var på jagt efter tun, og for at få de store fisk, må man smide ud, de små fisk ud. Og vi havde sardiner, som vi smed ud. Og albatrosserne var selvfølgelig glade for dem og snuppede dem. Men det vi rigtig var på jagt efter, det var selvfølgelig tun. Det var både de langfinnede, som du ser her, cruiser rundt under båden, snupper sardinstykkerne, haps. Og så var det de store guggefinnede tun. Op til over 100 kilo. Og der i vandet, blå vand, der kan du ikke bedømme, hvor store de er. Men de svømmer så hurtigt, du kan ikke følge dem med harpunen. Du kan faktisk ikke engang nå altid at se dem med det blotte øje, før de ligesom er inde i synsfeltet, og så er de ude igen, selvom der er op mod 20 meter sigtbarhed. Store dyr, rigtig store og stærke dyr. Her er det Ryan, der er på skud, holder en, får skudt den relativt godt. Og den går bare direkte ned, og den trækker måske 70-80 meter ned i den der elastikline, som sidder fast til surfboardet, og som vi langsomt trækker ud af vandet. Her kommer jeg ned for at skyde tunen med et second shot, så den bliver slået ihjel og er sikret. Sat et godt skud i den. Ikke perfekt, men nu har den i hvert fald 2 sikre skud i sig. Og langsomt så arbejder man som et hold med at få hævet tunen op til overfladen. Til sidst så tager man fat i kniven og får aflivet den. Men fra man skyder dem og til man har dem i hænderne, det går der som regel 30-40 minutter, hvor man arbejder hårdt for at ikke miste dem. Hvis man får fat i et spyd, så prøver man at skubbe det igennem i kroppen igen, sådan at det ikke ligesom kommer fri af fisken, fordi de simpelthen trækker så hårdt, at de simpelthen kan trække et spyd igennem sig. Og selv med flere spyd igennem sig en halv time senere, så er de så stærke, at man på ingen måde kan holde dem, og bliver nødt til at holde vågen øje med liner, og bliver nødt til at virkelig kommunikere meget om, hvordan man gør, hvem der gør hvad, hvem holder fast hvor, og skal den have et skud til, eller er det ok, og så videre, indtil man til sidst skal tage den med kniven og få den aflivet. Og så til sidst få den hævet over i båden. Måske efter man lige har poseret med de store fisk. De her fisk, de vejede omkring 50-60 kilo. Det var med Ryan og med Josie og et par stykker andre, jeg var ude på gang her. Sydafrika, det er Ryan med hans største fisk der på 68 kilo. Og der er både folk, der stod og fangede med stang, og som hjalp og samarbejdede med undervandsjægerne. Vandet rækker harpunerne og så videre, og samtidig så kunne vi fortælle dem, om der var fisk i nærheden, om hvor dybt fiskene var, om det var langfinnet, om det var gulfinnet tun. Her gang med at lave en roller harpun, så jeg kan få skudt den her. Jeg skyder den lidt for langt tilbage i kroppen, men jeg får den skudt, og spydet går igennem fisken og sidder i kød hele vejen igennem, så det holder nogenlunde. Men det skulle alligevel tage mig en 30-40 minutter at få hævet den her fisk til overfladen. Vi endte med at skyde den 3 gange, for at få styr på den til sidst. Ryan går ned og skyder et second shot på den her, og han skulle næsten ned på måske 20-25 meter eller sådan noget, for at komme tæt nok på fisken, men det var helt nødvendigt, fordi at fisken allerede på det tidspunkt havde hævet spyd så meget igennem sig, at den ville simpelthen hive sig fri af spydet, hvis ikke han sikrede den med det skud der.
I kan se, at jeg er i overfladen og hiver i elastikken, så jeg kan få tunen mere op til overfladen. Og til sidst så lykkes det altså at holde fast i den. Og se, selvom den er død, så kan den altså trække mig rundt. Altså jeg vejer et par 90 kilo og har 10 kilo bly på og så videre. Men bare den basker lidt med halen, så hiver den altså mig fuldstændig rundt. Jeg ligger bare efter den og må passe på, at jeg ikke bliver viklet ind i liner og så videre. For hvis den først begynder at svømme nedad, så er du færdig, hvis du sidder fast. Gulfinnet tun. 52 kilo. To timers sejlads syd for Cape Town på vej mod Sydpolen. I en strøm, der går fra det Indiske Ocean ned omkring sydspidsen af Afrika over mod Atlanterhavet. Der ligger tunen. Der ligger delfinerne. Derude ligger eventyret. Og vi spiste dem selvfølgelig. De smagte fantastisk. Jeg fik 2 tuner med hjem den dag. 41-52 kilo.